Velkommen til Radio Hot and Sweet. Mit navn er Lasse Bo. Vi skal i dag have besøg af Milton og Lennart i Sjov Tirsdag. Og så stiller vi over til dem nu. Ja, Milton. Ja, så vi så velkommen til Lennart og Milton. Hvor vi så har fået dejlig musik i baggrunden. Michael Jackson. Michael Jackson. Han er en laber lille ged. Han har simpelthen... han har stramt anus, det har han altså. Det har han sgu. Han har fået masser af de der hudopstramninger i anus, ikke i ansigtet. Desværre har vi så lige fundet ud af, at han døde for ikke så lang tid siden. Ja, så nu er der masser af nekrofiler over på hans grav. Fandme ikke så godt. Mig og Milton havde ellers fået billetter til hans koncert over i Køge svømmehal. Over i Køge svømmehal. For der var livredderne komme og redde ham. Ja, hvis han nu druknede eller kom til skade. Ja. Så var det lige, at så skulle de til at trække en prop ud af hans røvhul. Det kunne han godt lide. Ja. Han sagde, prøv. Det er noget, han tænder på. Klø mig lige i røven samtidig, når du er dernede. I dag, der skal vi snakke om blandt andet dyresex. Og så har vi jo så det band, der hedder Red Warszawa, som der har lavet en sang, som der hedder Dyresex er fedt. Ja. Hvad er det? Personligt, det er en af mine Dyresex, det er fedt. Ja! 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 Op i mose på gåsen, op i mose på gåsen, op i mose på gåsen. Dyresex, det er fedt. Ja! Op i tarmen på alle dyr på farmen, op i tarmen på alle dyr på farmen, op i tarmen på alle dyr på farmen. Dyresex, det er fedt. Ja! Op i tarmen på Lennart, op i tarmen på Milton. Nu synes jeg lige, du strammer den. Nej, det er Michael Jacksons job. Det er Michael Jackson, der strammer den. Ja. Lige i numsehullet. Lige i endetarmen. Lige i endetarmen. Men vi har fået sådan en computer der. Ja. Og det er bare super smart, fordi så kan man gå på det der hedder internettet. Og minestryger. Og ja, men så kan man gå ind og... Milton, hvad søger du egentlig på, når det er, du skal kigge porno? Porno? Ja, porno. Ja, det var klamt. Det er ikke noget, du ser på. Nej. Hvad er det egentlig, du søger på, når du ser det der porno der? Bukake. Jamen, jeg mener, du er jo meget, det er sådan noget med numser. Nej, Black booty. Black booty. Jeg plejer at søge på bøsseporno eller analsex eller sådan noget der. Fuck, hvor er du klap, mand. Det er fandme ulækkert. Der får man lige noget lort på pikken. Sovs på. Dejlig chokolade. Jeg får helt lyst til flæskesteg med brun sovs og kartofler. Kraft der er med noget, der klør i kuglerne. Noget, der gør godt i maven. Nå. Men jeg er begyndt at gå til springgymnastik. Er det rigtigt? Ja. Er det sjovt? Nej, men er det sådan noget, man får, hvor man brækker næsen? Jo. Sådan noget, man får kæmpe handsker på, eller sådan noget? Der er en, der hedder Kurt, han brækkede halebenet, fordi han prøvede at lave en triple salto med kvart skrue. Han giver kvejebajer næste gang. Det lyder fandme ikke godt. Havde han drukket noget alkohol eller sådan noget? Ja, vi havde dopet hans træningsvand med fuglebæ. Der blev han helt skør. Det lyder fandme ikke dejligt. Jo, det er da meget sjovt. Er det sjovt? Ja, men det synes han ikke. Men nu er han stoppet. Nu går han til synkronsvømning. Nå, det kan han godt. Der kan man ikke få fuglebæ nu. Ja, jo. Men der skal du være meget uheldig, tror jeg. Eller også skal du det er noget med, at man får proppet det op i numsen. Ja. Selvom han har meget stramme badebukser på, så klemmer det om klokkerne. Nå. Ja, det skal sikkert nok passe. Noget med alle de smukke Noget med alle de smukke damer, de gerne vil ud og kigge på en, mens man står der og bader. Ja. Skal kigge på, at man har en lang tissemand. Og man kan få den op i næsen. Ja. Men ved du hvad? Jeg har faktisk lige fået kæledyr. Har du fået kæledyr? Ja. Det må du hellere fortælle mig. Hvordan kunne du gætte det? Fordi at jeg kan læse dine tanker. Nå. Jamen jeg har simpelthen bare fået en mus og en slange. En mus og en slange? Ja. Men jeg har kun ét bur, så nu er de bedste venner. Er de bedste venner? Hvad går de og laver? Det er som bedste venner gør. Okay. Æder hinanden, tror jeg.
stikker den en pik op i endetarmen på hinanden, eller hvad? Ja, det er nok meget rigtigt. Jeg har da hørt noget om, at sådan nogle slanger ikke har nogen ben, og det... Hvad? Nej, de skal bare have 250 grader i ovnen. Så er det meget nemt at pille benene. Så er der væk. pizza. Ja, Kraftedeme, vi ringer ned til Juventus Pizza. skal vi? Ja, vi skal have noget pizza. Skal vi have pizza? Noget af det der salat der. Jeg skal have æg og bløde løg på min. Det klør rigtig, river rigtig i røven. Ligesom jeg har sådan en hund, ikke også? Den har fandme... Den har spist min... den der... Du ved, den der skærer pizza, ikke? Pizza Ja, kraftedeme. Tror du, det river i røven, når den der kommer ud igen? Det tror jeg. Det må gøre virkelig ondt. Ja. Men ved du hvad? Jeg var faktisk ude at købe ind her forleden dag i weekenden. Her i sjov tirsdag, så er det jo 2 dage siden så. Og ved du hvad så jeg så? Hvad så du der? Jeg så simpelthen forsangeren for Stor Stol blive voldtaget af en ged og en and. Hed han Lennart? Nej, jeg kan ikke huske hvad han hedder. Han mangler Noget med biler, ikke? han mangler en arm. Altså, der er renlys. Nå. Ja, det synes jeg bare var rimelig mærkeligt. Hoppe renlys op i andre. Ja, med ild i. Eller Man TNT. tager noget med et tastatur fra en computer, og så blander man det med noget med fra en chimpanse. Ja, det lyder meget rigtigt. Hvis man er allergisk over for myg, så skal man bare kaste noget efter dem. Ja, men ved du hvad? Jeg synes, at vi skal snakke lidt med i Ladeby. Han er fra Storbyen. Hej. Jeg hedder i Bladeby. Nej, jeg er Milton. For helvede. Det er mig. Jeg er Lennart Bjergeskov. Nå, jeg hedder bare Milton. Jeg ved ikke, hvad jeg hedder til efternavn. Eller Det hedder Milberg. Milton Milberg. Det var noget, din mor hun sagde, da det var, hun skød dig ud af munden. Ud af endetarmen. Sammen med en kuglepind. Ja. Og skrald og hvad der ellers har været deroppe. Hvad med dig, Ib? Hvordan blev du født? Jeg blev bare født på Hvidovre Hospital. Hvad er der... Hvorfor spørger jeg om det? Vi har sådan et underligt program i, som handler om Det handler om børn. handler om alting. Det er sådan noget med, om de får en pikkemand op i... Hvad fanden får I ud af det? Jamen, vi får bare sådan noget, du ved. De giver os mælkesnitter for det. Ja. Nå, Kinder Penguin. Det er sådan noget med alkohol. Okay. I er rimelig underlige. I to. Du selv være. Hov. Jeg snakker ordentligt til dig, så kan du også snakke ordentligt til mig. Nå, okay. Du siger lige, du skal slappe af, din store kusse. Er det mig, du snakker til? Du kan få dolket en pik direkte op i fissen. Ja, det kunne ikke være helt dårligt. Nå, det kunne du godt tænke mig, hva'? Ja. Klamme svin. Ja, faktisk en plastikdildo over i skabet, Milton. Kan du huske, da vi købte den? Gå væk med dig, Ib. Det er faktisk en sjov historie. Ib, jeg smider den lige ud. Ib. Hvad fanden er det, mand? Ja, Jeg smider den lige ud. det var noget med, at Han Ib, røg direkte ud i containeren. ja, han skulle ud og skide. Det gider vi fandme ikke at sidde og kigge på herinde. Nej. Nej, ikke æde mikrofonen igen. Ja, men det går jeg heller ikke, fordi jeg er så Du ved godt, at jeg Jamen, skal have pizzaen er på vej, mand. et kilo lort om dagen. Pizzaen er på vej. Bare Det er rolig. noget med dildoer, Din det er noget min æggepizza med kommer lige om dildoer og lidt. sexlegetøj. Med bløde løg og ostesovs og bayonetsovs. Det er sådan noget med tang på. Ja. Sushi. Sammen med en hel masse hår Ja. fra røvhullet. Det er sådan noget, der er vildt dejligt. Ja. Men jeg tror, at mig og Milton, vi skal sige farvel for i dag. Vi ses igen klokken 10 minutter over 5. Klokken 5. Tak fordi I gad at lytte med til sjovt. Klokken 5. Nej, 10 I minutter. morgen, der er det skør onsdag. Vi sagde 10 minutter over 5. Det er 10 minutter over 5, og 10 minutter over det er i morgen. Husk det. Så siger vi farvel. Goddag.